Hej og velkommen til Simons Park. Lige nu er vi ude i en Audi. Se, hej Martin. Nu skal vi til Hjerting. Undtag. Ja. Så går det afsted. Tjener også penge. Hej. Så slut. Vi kører en Audi. Ja. Det er dejligt at køre en Audi, hva' Martin? Nej, det er dejligt. Nu kører vi lige om lidt. Når man skal beslutte, om man vil støtte Freak Out. Her er ugens åbning med musik og løft. Okay, vi er stærkt, hva'? Mit år! Prøv at se mit år! Den er for, den er bak!